Hej, velkommen til den her video. Mit navn er Emil Christian, og det her er Fandme Christians Film. Nu skal vi til den her video. Her den 7. april, der var der sgu Zool Awards 2016. Det var jeg inde at se sammen med min ven, der hedder Vili. Tjek hans kanal ud nede i beskrivelsen, selvom han ikke har lagt nogen videoer op, men han har slettet de videoer, han har lagt op. Men det, jeg vil tale om, det er det her manuskript. Manuskript. Så tænker I sikkert, hvad fuck er det for et manuskript? Det er nemlig det her. Tomgang. Et manuskript til Tomgang. Ja, I hørte rigtigt. Et manuskript til denne video af Tomgang. Det var et specielt afsnit, fordi de mener, DR laver sådan en fed blogserie. Og så har de for sjov lavet et flot afsnit af Tomgang. Det er derfor. Ja, jeg tænder lige noget lys. Lad os så komme i gang med at få læst Thijs og Mathias Storkiosken. Alt er, som det plejer at være. Undtagen det billede, Lars Lykke, det hele midt på væggen. Thijs åbner en rød Bounty chokolade med to stykker i. Mathias åbner blå almindelig. De tager en hurtig bid af hver og tænker et par sekunder. Blå blok er bare bedst. Det er bare så om rød bare bliver ved med at være bitter. Prøv at det er jo bare sådan en rød blok chokolade er lort. Aslan kommer ind i kiosken midt i snakken. Nej. Kan du ikke snart fjerne den kasse? Jeg er så irriterende. Står helt til i vejen? Ja, ligesom kontanthjælpsmodtager. Da de alle er kommet så over kontanthjælp-joken, bevæger Aslan sig ind mod baglokalet. Mathias stopper ham. Skal lige aflevere dine smykker. Nej. Åh jo. Butik Danmark her, den kører ikke bare rundt af sig selv, du. Nej. Kunde, det er så Martin Høstrup, træder ind ad døren. Han har islandsk sweater og fløjlsbukser på. Hej venner. Thijs og Mathias stiger på kunden, som om han var ulækkert. Skræn. Py for satan. Mener han ikke kammerater? Hej. Hej, Vita. Hej. Ja, det er... Mens kommer Mie ind ad døren. Der skal jeg lige sige, det er så Rita, der kommer ind. Altså Thijs' mor. Ja. Ui, et råd. Skal bare have sådan lidt forskelligt her. Du skal ikke have noget. Du kan købe noget. Du kan betale for det. Så kan du få det med. Det er klart. Okay, have noget. Jeg tror, jeg vil sige 98 kroner. Kunden rækker 100 kroner til Mathias. Du kan bare beholde resten. Hvad sagde du? Jeg siger, du kan bare beholde resten. Jeg kan bare beholde resten. Mm. Ved du hvad? Nu skal jeg sige dig en ting. Jeg vil ikke have dine socialist-almisser. Her, inden der er vi vores egen lykkesmed. Der nyder vi, når vi har ydet ikke før. Ved du hvad? Det her, det er ikke bare en fælleskasse, hvor man lige kan chippe lidt ind, og så efterfølge bare komme og stikke snablen dybt ned i kassen, og så bare suge til sig! Nej. Hvis jeg vil se et rødt flag smelle herinde, så bliver det et med et hvidt kors i, og det kan hænge der, eller det kan hænge der. Og ved du hvad? Jeg så i øvrigt godt, hvordan du stirrede på Mies patter. Det som Rita han mener, i stedet for... Ja, det var... Virkelig ubehageligt. Det gjorde du vel ikke, vel? Det gjorde. Fy for satan! Har det delepatter? Nej. Tror du det? Tror du det? Det er sådan nogle fællespatter! Sådan nogle fællespatter, man kan glo på med de der små irriterende røde øjne. Hvad, vil du gerne rappe dem? Nej. Vil du kramme for dem? Med de der røde lortefingre, der har været på SU i 8 år. Den der bare kun har skrevet speciale eller andet lort, som nærer en tagisk arkeologi og sådan pis. Men gæt dig ved! Ved du hvad? Her har du dine 2 kroner, ikke? Mm. Pis du ud og find dig et arbejde, ikke? Ja. Hvad er du? Puha! Døren går op igen. Simon Emil Amitsbøl kommer ind. Alles øjne lyser op. Endelig. Gud, hvor er han smuk. Hej. Jeg får lyst til at bolle. Det kan jeg da godt forstå, du gør, mor. Nogle af tingene her, jeg læste op, er ikke lige med. Det har været lidt sjovt at finde den her. Jeg fandt den ude foran, og det er derfor, der er kaffepletter på. Ja. Vi ses til en anden god gang. Ja. Det kan man nok lige godt få lyst til. Mm.